bare slippe lidt af. Sorry. Jeg er bare lidt op at trippe lige nu. Men hvor fanden bliver han af? Så lang tid kan det sgu da ikke tage. Hvem er han? Hvor er han? Ring til ham. Hvem? Danny. Ja, hvem fanden skulle det også være? Det er Danny. Var du snart færdig, eller hvad? Ja, jeg har lige skaffet det. Fedt, Danny. Yes, så hvor er I? Vi er... Stik mig lige, Mads. Jeg vil gerne snakke med dig. Det er Mads. Hvor er I? Vi vil det gamle forladte hus. Cool, jeg er der om lidt. Ses. Fedt, vi ses. Vidste du ikke, vi var ved det gamle flatte hus? Hold kæft. Hvad så, drenge? Er I klar til at prøve det? Jeg ved sgu ikke, jeg er lidt nervøs. Det skal du ikke være. Hvad hvis vi bliver opdaget? Man kan komme i fængsel for at tage det der. Rolig nu. Man kan blive mærkeligt. Hold nu kæft! Hvem skulle se os? Altså... Der kommer ingen herude over os. Hvad hvis vi er blevet fuldt? Vi er ikke blevet fuldt. Okay, der er du ret igen, din kloge. Og den eneste, der er dum nok til at blive fuldt, det er Peter. Jeg har sgu ikke engang løgn. Hvad var det? Hvad var det? Peter? Er du blevet fuldt? Fuldt? Det ved jeg ikke. Danny, hvad gør vi? Danny, hvad gør vi? Fuck det for helvede, puller du løs! Læg videre, drenge!